pipe wrenches. Dem kan man vel se, hvor der er henne. Ja, det kan man. Okay. Damage til henchman med legendary eller bossvåben. Heal teammate med bazooka. Dans med knocked henchman 3 gange. 10 sekunder. Wait, what? Vi skal fange en fisk, mens vi er i en helikopter. What the fuck? Nice. Wow! Hvad var det? Min mor, der er psykopat, altså. Wow! Fuck, hun må have råbt højt. Ellers har jeg aktiveret mic'en lidt om morgenen. Jeg tror, jeg får høre, wow! Test i different matches, nemt. Damage tip. Henchmen with the yacht, og hvad mere? Står der. All the agency. In a single match, okay. Skal besøge nogle steder, damage til henchmen, hvis man er gemt, og kill med shotgun A og SMG. Det burde være til at jeg har mere at gøre, tænker jeg. Er det ikke en nem dag? Jo. Jeg skal ud og flyve lidt, i hvert fald. Men det var lidt nemmere sidste uge, tror jeg, men det kunne ikke være svært stadig. Så hvad skulle man? Hvis du hørte efter, da jeg læste op, det kunne have været en del. Okay. So, cheers. Ja, yeah, det er different matches. Det burde være... Dance with an... Okay. Lad os lande ved the yacht, for det er, vi skal gøre damage til en henchman der og agency same match. Ja, yeah, so it's different. Oh my god, man skal rundt på mappet. Jamen det er det. Det er lidt mere altså, besværligt. Hvis vi får yacht, så skal vi flyve rundt i de der goldpipes, mens, og så kan vi fiske på samme tid med os. Det kan vi også, ja. Har godt, vi er rigtig gode med helikopter, Pims. Ja, ja, præcis. Du er i hvert fald en pro-joinker, når det kommer til helikopter. Det har set før. Går du så med Ghost eller Shadow ved ham her? Jeg tror, jeg har taget Shadow i dem alle sammen. Så jeg tror også bare, jeg tager hvide. Ej, det er Ghost, du har taget sådan, ikke? Nå, ja. Jeg ved det ikke. Den hvide har jeg taget i dem alle sammen. Ja. Jeg har skiftet sådan lidt, og jeg tager Shadow i den her, for han ser altså... Han ser godt ud i sort. Kan man ikke lave det... Jeg laver det rødt lys i stedet for. Ja. Er det en god blanding nu? Ja, det er en god blanding, vil jeg sige nu. Jeg smager, at den ikke er på mappet. Vi skulle gøre damage til henchmen. Både her og agency i same match. Fuck, ja. Der er mange. What the fuck? Der er mange, der gerne vil klare challenges. Holy. Hvad er det, der er helt oppe mod nordøst? Det er i forbindelse med Travis Scott, tror jeg. Med det der Astron... Jeg kan huske, hvad fanden det hedder. Astro et eller andet. Nomical, hedder det der? Nu er der to helikopter, man jøj. Åh, nej. Jeg fik en her. Hans mate fra mig der. Han fik også. Jeg fik også shot. Der er en af Young i helikopteren. Men vi kan altid bare tage ud ind i steamet, så vi glider op mod her. Og tage den helikopter der. Han er skaldet. Åh, han er på controller. rip mit liv. Shit. Og han havde også en blå en. Ja, men stadigvæk. Nok en. Det er 1 HP. Nok en. Han lå. Jeg ved ikke, om han nåede igennem. Gør han det? Det gør han. Nej, det gør han ikke. Jeg kan godt stands ved nok i hendes, men det glemte jeg lidt. Det gjorde jeg. Der er jo lidt for mange mennesker til sådan her. Kom, tænker mig fanden mennesker. Det var efter, man har nokket en. Jeg tror ikke, det er bare ved en. Nå. Nå, på den måde. Ja, det giver god mening. Det er derfor, det var meget heldigt, at jeg lige havde loser den spindet der. Den tror jeg også, jeg har ikke. Nej, det har jeg ikke. Pis. Er der ikke sådan en af de der pipes her? Smid og... Du får dem der, hvis du vil have dem. Jeg tror, det går. Jeg går ud fra, at det her det er en guldpipe. Det kunne du godt meget godt ligne. Jeg faldt ned. Ja, det må være dem her, der snakker om. Ja, det er det. Joink. Lykker du? Kan jeg godt. Kan vi lige se, om der er nogen langs floden på vej ned til Aiden, om der ikke er nogen fiskehuller. Jeg kan ikke flyve den. Den er bugget. Oh my god. Det er en falsk helikopter, tror jeg. Det er en falsk helikopter. Så er vi tilbaitet. Oh my god. Ej, det er mig også, at der ikke er nogen, der har taget den, altså. Ja, lidt. Men det, også, det plejer at være sådan, at hvis den er bugget, så er der en, der kan se den, og en, der ikke kan. Kan vi do it again? Hvis de løber ind for hele, tror jeg. Det er sådan, har meget liv. Åh, nej, alt er okay.
cirka. Der er en anden helikopter også. Don't mind me, jeg låner lige helikopter, den springer... Fuck. Den sprang. Nå. Yep. Worth a shot. Please add that and hinge, man. Hvor er der en drumgun? Okay, what the fuck? Ja, den drumgun, den kan stå. Wait. Nå, okay, skyde godt. Okay. Jeg klarede den. Du skal bare ramme den med en gang. Nå. No. Men spørger, det er jo bare både henchmen. Sådan der, den holdt graden. Det er jo bare både henchmen og players. Ja, jeg klarede to der. Ja, jeg klarede tre. Jeg fik også jeg fik jo bare både kill med en AR shotgun og en SMG. Ja, det forstår jeg ikke, hvordan jeg kan gøre. What? Nå, no? Okay. Og jeg nakkede den sidste. Ja, det er rigtigt. Jo, det er ham, der stak af i toilettet, nakkede jeg med SMG. Det er rigtigt. Og det der med Aliens i Heyman og Greasy Graves, det var i samme match, åbenbart. Det er ikke lige set. Men det er også nemmere en helikopter. Heyman, det må være den der høve... Det må være den høvemand der ved Friends. Det tror du er ret, ikke? Ret i. Skide godt. Han var dengang, man lavede de der search between, og så var man rundt og sådan... Gæt sig til, ja, det er rigtigt. Så følte man sig lige klog, for man kunne regne det ud. Ja, ja, sådan... Åh, oh, Umbrella... Nå, det må være den der maskin. Ja. Jeg skal lige... Sådan der. Okay, jeg gemmer lige nogen til dig, for det er din ace. Ja. Og en gang mere. Du to. Jeg mangler ikke flere. Åh, den der. Skide godt. Jeg havde så lootet dem på dem alle sammen. Nå, hav. Toxic spiller. Jeg skulle ikke første dem, for jeg kan ikke åbne den her tirsdag. Han er død. Ja. Wait the fuck. Holy shit. Okay. Ja. Jeg har ikke nogen shotgun. Oh. Jeg har en grå pump. Nå, hvor er rinsen herinde, så vi det. Jeg gætter på, når vi line up. Det er ikke umiddelbart godt gæt, tænker jeg. Lighthouse er væk. Ikke sig den oppe i lighthouse, men... Åh, oh, nej. Den er deroppe. Okay, det vil godt. Flyt op, flyt lidt op. Så kan jeg nå den her, mens man er helikopteren? Ja, ja. Okay, så flyver jeg. Very nice. Skal vi tage til Flopper? Ja, så vi kan finde en harpoon. Kan man det? Hvis jeg kan. Sådan, så der er den der. Ja, det må jeg skrive lige meget om den. Nej, på jorden. Nej, det er den der bug, hvor den drejer rundt. Det var ikke en fisk. Fucking ild. Og så drejer du den bare. Jeg fucking ikke nogen fisk. Hvorfor får du en fisk? Ja, tak. Wow. Bitch. Oh my god. Ja, yeah, fik en fisk. Hæftelig hyggeligt det her. Åh, en fisk mere. Hvem vinder? Vi har ikke Jojo. Ja da! No. Oh my god. Er den der nede i cirklen? Ja, det er den på den map, jeg har fundet. Der er ikke sådan en præcis placering. Der siger min cirkel. Ja, men altså, jeg fandt en map på nettet. Ja, ja, den er lige her. Jeg synes, jeg kan høre noget. Get what? Hvor mange er vi to? Hvor er chancen for, at vi får at vinde i det blandt de games? Pas. Tror, den er lav. Har du sniperskud? Jeg har lige 6. Right. Okay, der er nogen, der bygger op sydøst. Han nok er en dem. Jeg første ham med et guldvåben. Jeg kan en del af min tjæl. Lol. Jeg har floppers. Nice. Ja, du har mange floppers, eller? Jeg har 4. Vi er Gucci. Jeg er en god teammate. Jeg looter lidt imens. Så bruger jeg. Du lærer en flopper, inden du dør. Ja. Hvor meget det damage skal man lave? 100 med et guldvåben? Nej, det er sgu 3 kills. Eller på enten spiller eller henchmans. Førstede bare en med guldvåben. Det er en medkit med, vel? Der er nogen lige hernede, vi kan gå ind. Nå, han. Jeg sætter mig i busken her. Han er død. Yikes. Man har mandage bazooka til os. Der er så nogen op og kigge op på os. Han bliver snipet efter nogle andre også.
Jeg ramte begge 100. Hvorhenne? Ned bag os eller foran os? What the fuck? Der er nogen her over på os. Ja, jeg tror du. Det blev ret ramt. Jeg er en healer. Han har 1 HP, jeg rammer en king. Han nok. Ja, husk op. Ja, ja. Jeg blev lukket. Jeg spørgte lige ham lige med en Jeg healer lige ingen til. Ja, ja. Først har han med guldvåben. Ja, han blev rebootet nu, ham der. Lad os bare stille. Det her bærer jo bare ind. Han er lige på kanten. Ej, så stopper han op! Jeg har lige fået nakket ham igen. Snokker ham igen, ham der blev rebootet. Der er en der landede lige hovedet på os. Ja. Som får reddet de andre der. Ja. Ja, det gør det ikke. Er de helt oppe på fanden? Ja. Jeg har ikke, har jeg. Okay. Han launchede. Han nåede at launch pad for at redde sig selv. Gamer. Han er high. Han er 8 HP. Død. Nice. Jeg finisher med den her. Ja. Bare reload. Han død. Er en heavy sniper til dig? Connect lige. Der er rocket. Ja, er fuld. Kan du smide mig her? Ja. Han har ramt på lidt skjold, og han ramte ikke mig. Nice. 24 rocket yeet. Han får den helt gode her. Åh, du er i gang med eldansen der. Jamen, den har jeg ikke lige bindet. Den har jeg ikke lige bindet på den her, jo. Nå, okay. Oddsene for, at vi fik et win med det her, det var større, end jeg havde regnet med. Easy. Very easy. Det var faktisk meget godt game, trods. Eller yeah. Gear for challenges. Det er de første 50, der er med som disguise. Nå ja, den skal jeg lige gå efter. En død her. Ja. 180 med en blå pump, you love to see it. Jeg har en med. Nej, det var ikke medkit, jeg havde til dig. Nevermind. Det er lige lommen. Jeg har gjort damage til hendes mand. Jeg er altså lige med rollen, det er fint nok. Par ply, skulle du have den til? Ja, den er her, ude midt i den. Ah. Yeet. Har du også en van med, når du flyver helikopter, der gør sådan her hele tiden? Eller var mig? Jeg ved. Sådan flyver op og ned hele tiden. Det kan jeg ikke lade være med. Der er bygget lige her, der må næsten være, hvor der er bygget, så. Ja, ja, den er der. Nå, det er sikkert den der pipe man, han havde den sikkert i hånden. Dun. Very nice. Så er det... Jo, vi kan besøge de der tre ting. Er det inde i zonen, altså? Okay, så gør vi det. Det er kortet, altså. Ja, det var her. Du har den. Very nice. Og de andet, det var... Hvad det var? Heyman og Agency. Okay. Åh, oh, nej. Hvem sagde, hvad har du gjort? Ej, vi... Jeg tror, vi overlever... Da, ja. Gør vi? Overlever lidt gør vi. Vi flyver lige over vandet her. Det er skide godt. Der lever også nogen over ved Heyman. Bare suicide på den. Okay. Gå ud med et brag. Hvor er den henne? Lige der. Den er smadret. Vi går ud med et brag, Bimse! Nej! Den er der! Han sidder i busken! Nej, Bimse! Nej! Okay, hvis du får vibu der... Vi skal bare derovre. Vi skal bare derovre. Hvad? Min hund er gået mok. Den er også helt spændt nu, Bimse. Det bliver, nej, det bliver så dramatisk. Oh no. Ja, de ser sig ikke. Jeg upgraded min pistol fra en grå til en grøn. Okay. Til en dobbelt grøn, nu har du det. Okay. Der er 150 meter mellem målet, Bimse. 120 meter. We can do det. Oh nej, nej! Han sidder stadig derovre. Oh my god. Vi tager en round 2. For helvede. Hvorfor sidder han bare derude og venter? Der kommer en zone, mate. Nå, nu løber de. De vil gerne lige have zone i røven. Det vil de gerne. Han er en gud? Åh, ja. Jeg skal nok. Det skal nok lykkes, der. Ja. Okay, jeg skal dig rebootet. Ja, yeah, så skal jeg også opsøge den. Ja, præcis.
Det kommer ikke til at ske, det her. Nej, det gør det nemlig ikke. Det er det, jeg tænker, imens du lige og Mille hurtigt skal gå ind. Du dør nok lige med alligevel. Ja, du dør der. Ja, du dør der. Okay. Så det er det, jeg lige hurtigt går ind i Team Rumblevimse. Du har bare landet på den. Jeg skal besøge alle tre ting, men ja. Nå, no, oh my god. Så er der nu telten. Skide godt. Og det er Greasy Graves. Ah, makes sense. I am leaving the match. Du var simpelthen en ghost. Ah, ej, det bliver en shadow fra min side af, det gør det. Nå, men jeg skal have fundet nogle legendary våben også, og det skal du også. Yes. Tager vi den nemme eller den svære? Hvorfor skal vi tage den svære? Ja, vi tager den nemme. Hvordan er den nemme? Ja, det er bare Team Rumble. Nem at få guldvåben. Kan man det? Altså, vi er i Team Rumble lige nu jo. Ja, det er meget nemmere. Der finder du kun blå, lilla og guldvåben. Want a gold weapon, please. Flere blå våben. En lilla våben mere. Ja, det er egentlig ikke den nemmeste. Okay, jeg overvejer bare lige. Nu har jeg to lilla våben, så lige skaffe 300 hver match. Det kunne du sagtens. Det tror jeg, det er hurtigere, end at gå og loot alle kisterne. 14 stykker metal. Hvorfor fanden får man 3 af den der? Hvad er det for noget skam? Så skal jeg lige skaffe lidt flere match. Men der er et guldvåben her i måske. Det var der fandme. Wow. Very nice. Nu skal jeg lige finde en sort postkasse. Er det ikke her, jeg skal aflevere? Wait. Wait a minute. Hvorfor har den ikke... Hvorfor er den ikke... Hvorfor kan ikke... Hvis du kan, så er det skam. Er det ikke den her, man skal aflevere dem til? Prøv lige at se. De der postkasser der. Ja, har du fået den? New style unlocked! Hvorfor kan jeg ikke? Jeg har ikke startet den. Fucking ill. Oh my god. Lygter. En gang til, woo! Oh my fucking god. Jeg har hurtigt finde to lilla våben. Endnu nemmere. Og en blå kiste. Der må være noget godt i. Et guldvåben! Ej, altså hvorfor er det ikke det her game, der var før? Det er meget bedre. Hvorfor kan jeg ikke finde en postkasse? Jeg har fundet en postkasse! Kæmpe nice! Du. Skifter jeg items her? Eller ikke items, skifter jeg style? Ej, jeg skifter ikke style inden game. Skød. Mega skød. Så gør jeg det bare ud i lobbyen i stedet. Shadow Midas. Equip. Og den der. Ja, den klinger vi. Den er pæn, ikke? Den er faktisk meget fin i helt guld. Kæft, jeg er flot nu. Very nice.